Vi er en deep shit. Åh, oh, fuck! Der går mange til venstre herude! Fæk dem, alle sammen. Bag dig! Bag dig! Rigtigt. Der kommer en mere. Han er nede. En mere! En mere! To! Der er en det! Hej sammen, Axel er også kendt som Den Danske An, og velkommen tilbage i Battlefield. I den her omgang, der spiller jeg sammen med Japst. Vi spiller Operations som Defenders på Verdun Heights. Jeg løber med det franske LMG Xiaoxiaoen, og vi gør alt hvad vi kan for at holde områderne for Frankrig. Den Danske An siger, nyd det. Medic. Medic. Hvad er nummeret, når der er åbent? Køb åbent. Medic! Kom, soigné! Jeg slår ihjel af en mortar, selvfølgelig. Hvad gør du også noget? Jeg ved det ikke. We are losing objective butter. Kan du gøre det, hvad jeg bruger lige nu? Hvad bruger du? Sniper. Fedt. Den er ret god i det her spil. Jeg bruger sådan en Xiaoxiaoen. Xiaoxiao! Xiaoxiao! Er det også der må tage mod, eller hvad? Jeg tror, det er fjenden. Åh, jeg tog lige mand i løb. Fedt. Au. Dog, jeg tror folk, de vil have stedet noget ondt. Ja, men jeg er død. Der var en, der snipsede mig. Det er utroligt, jeg fik lov til at sidde der længe, så længe, altså. Den er så vild, den der Xiaoxiao, hvis du først rammer dem med den. Jeg ved godt, det er dumt at sige, hvis du først rammer den med dem. Der er nogle våben, der er mere tilgivende, når man sådan ikke rammer. Og mod Xiaoxiaoen, det er sådan, hvis du misser med din skud, så får du ikke folk ned. Hvis du derimod rammer, så dør de. Jeg er bange. Same. Ah! Så er det væk. Det er munition for dig. Oh, med dig. Jeg kan se, de presser der meget. Ja, det er skudt, ikke? Nice. Ugh.
de munition. Wow. Jeg tog ikke med combat knife, så du det? Nej. Han døde ved kølle. Eller ikke kølle, han døde bare med kniv. Jeg er bange. Fuck, der var med tæer. Ja. Dog bag ved dig! Oh. Når du bag mig eller hvad? Ja. Fuck, jeg fik et chok, man. Jeg tænkte, hvad? Jeg løb bare bag for at bruge nakken. De er inde nu. Hvordan? Inde på punktet. Så herude et eller andet sted. Der er lige en, der stak snotten frem op i den der ting. Fuck. Vi skal have, ikke? Bagfra, jeg mener det. Jeg er stadig i live. Ah, Renatus! Ah, det var bare små. Jeg kommer ind. Venstre. Ja, han er lav. Han er nede. Godt skud. Der er en mere. Au, jeg er nede. Kan jeg ikke blive ved for Emil? Jo. Kan vi jo i princippet godt. Det kunne vi i princippet godt, ja, men... Gjorde vi ikke. Fuck! Åh! Den antagelsenat, den er godt nok high... Hvad for noget? Bliv! Der er en oppe på punktet. Jeg kommer. Det ringer det der også. Han er død. De er helt ude venstre. Jeg tror også sig munition. Ja, det ved jeg godt. De kommer op nu. Je suis blessé. J'ai besoin d'aide. Tourne-moi nede, Kevin. Prends des munitions. Det er så dumt, at det der, man. Løb bare rundt i ring om en. Og hvis vi bliver rivet der, så er det sindssygt. Der er airstrike på os. Tiens, des munitions. Ja, du står bare der, hvor tømmer magasinerne. Ja. Det ser meget godt ud. Der var lige en, der var spottet, så kunne jeg skyde efter ham. Hvad er min xiao-xiao? Skal lige passe på højre side, der er der sikkert nogen mand ud. Ja, god melding. Der kommer også en nu her. En op, han er spottet. Jeg ser ham. To mand. En mere. Jamen, der er en mere. Altså, det er så frustrerende, når der bare går ild i en med den der... incendiary. Jeg tror, det er det, der er det gode ved den, det er, at den, lige når den rammer, så går det spray, så brænder den, ikke? Sådan, så vi kan bare kaste den hen på nogen, og så... lige meget hvad, så bliver de distraheret an, hvor en normal granat, der kan du ligesom, der kan du lige have noget tid. Jeg tager lige den her demo. Ah, højre. Åh, jeg fik ham, mand. Hvorfor skal du løbe så tæt på mig? Hvad, mig? Jeg var lige gået hen til dig. Fuck. Det var bare, da du løb helt ordentligt, så ikke dreje rundt. Nå. Det vil bare tage det der maskingevær der, og så flækker det ned ad siden der. Den der MG der. Jamen der. Jeg havde udsat mig ind, man kan ikke rigtig se nogen. Nej, men det kan du komme til jo.
Jeg lige vente på punktet. Il me faut un toubib. Skal vi løbe, at jeg bare trykker den af? Ikke rigtig, der er så meget larm. Ja, okay. Our defense is held. The German advance. Our defense is held. Shit map, eller hvad shit map. Ja, det er, du kan finde ud af det! Hvis det fra mig er det ødeligt kilder, så trækker mig tilbage og råber og skriger. Jeg fik et der, faktisk. Der kommer en sentry. Fuck, det er sentry. Jeg skal væk. Så er det væk, Carsten. Der kommer en sentry herude. Ah! Så er der en. Lol. Jeg løber lige ind i hovedet på en sniper. Der er nogen i zonen. Ja, jeg ved det. Grenade lancée! Tirez-vous! Der er ret mange i zonen nu. Ja, yeah, okay, jeg kommer tilbage. Jeg kom lige ned bag et træ. Ah, fuck. 4. Det er munition. Det er lidt langhåret det her. For gas. Hey, heal. Er du? Og hvor spawner man langt tilbage. We are losing objective button. Au. Sku da en sniper. Du skal ikke råd komme og heal mig, medmindre du... Okay, tak. Shotgun. Det var bare, man blev ikke engang skuffet med, det er bare, nå, ja. Så længe de bare kan holde A dernede også, så... Tager B nu jo. Fik ham snip sådan, der var en cunt. Wow. Jeg er præcis sæk! Vi må defende dette objektiv! Ham der røg bare ned ad bakken hele tiden. Åh,
Hold det, ellers bør jeg bare luften under mig, mand. Nu er der sentry hernede. Lige glad. Lægger ham bare. Kom med den under. Kom op. Fuck, jeg løber rundt der, hvor de er meget udsat her. Nam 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 nam. Nej, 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 nej. Jeg sad fast i noget pigtråd. Så blev jeg skudt, det var ikke så rart. Oh my god. Nam nam. I got xiao xiao for you. Do you want some xiao xiao? I got some xiao xiao. Oops. Soyez vigilants. Soldats à l'assaut. Kom en trench raid og løb op i hovedet på mig, mand. Losing objective apples. Nice. Han døde ham der. Oh! Så du ham flyve eller hvad? Ja. Han hoppede bare, jeg kom bare løbende, så fløj han bare ind over trenchen. Ej, det så godt ud. Jeg har fundet ammo over på dig. Åh, der mangler ud. Åh, jeg dør. Der, lige med. Der. Ja. I knew I would die. Haha, jeg fik ham! Nice. Jeg tænkte bare, at jeg løb bare igennem milden, fordi der var ikke særlig meget. Så er det bare, dop, der er han ikke lige med, tror jeg. Fedt. Ja, det er sådan, man tit skal tabe den. Når folk regner mindst med det, så skal man komme med det her bare nyt chance. Jeg tror bare, han har tænkt, at så er det væk, Carsten. Kommer ind højre, højre. Ja, men jeg er helt lav. Der er mange bag dig derovre, ja. Prøv at få dem spottet. Ja. Kom nu, lad mig lige på den anden. Ja! Åh, hvor er det fedt! Fuck, det var fedt det der. Jeg fik to. Ej, jeg fik ikke to, men der kom bare en anden mate og hjælp. Ja. Nice. Defendez l'objectif. De har taget B. Det er godt set. Take it back. For quelqu'un soigne.
me faut un toubib. Vi tager B tilbage nu. Men, ja, vi er alt for mange op på B. Ah. Jeg ved ikke engang om de har, jeg tror stadig de har en wave mere. Det har de. But these vile imperial invaders will come. Sæt dem herop som før, det virkede ret godt. Det er vildt, jeg alligevel kan få ramt på nogen herop fra med Xiao Xiao. Trench Raider højre, Trench Raider højre. Ah, fuck. Jeg tror, at de fik ham gjort det. Fik ham. Oh. Han spiller da helt vildt ringe. Han skulle bare gå ind i tunnelerne jo. Jamen, der skulle han jo forbi også alligevel. Åh, oh, oh, airburst, mand. Lol. Det er revivet. Tid at lige skifte på sig der. Jeg tror også, at det er jeg elsker den her, den skyder så langsomt. Det lyder vildt godt. Det lyder vildt godt. For du kan ikke freeze mig. Kan du komme ned nu i stedet for at synge? Ja. Tak. Ja. Hvad er der? Der er bare, der er fjender deroppe af. Trench, break down. Åh! Vi er på begge sider der. Ja, ja, han havde ingen chance. Men hvis han havde fået mig i sit første slag, så havde han kunne tage dig snilt bagefter. Det er fordi, vi lige tog ham om på jeg begge sider. Jeg kørte også i tarts. Det var bare, der er noget om bust. Ja, ja. Jamen, jeg var ikke engang i tarts, det var med kniv. Fordi kniv, når man er bagved nogen... Jeg kørte i tarts, så. Når man er bagved nogen, så kan man tage dem vildt hurtigt. Så behøver du jo ikke engang slå på dem, sådan, så kan du også bare tage dem ud af, ikke? Hvor de er henne, kender jeg. Ligger vi nede bag hver sniper? Jeg synes bare, de var gode til at presse før. Ah! Sentry ved venstre. Ej, der var de heldige, jeg ikke fik ham der. Jeg rykker op med ham nu. Jeg er lige en total mand, der hjælper ham. Det er munition for dig. Fuck. Sentry! Fik ham. Var det nice, det der. Ej, men var det godt. Det er for en sentry, den skal man, hvis man bare ser, om du kan få dem ud, og så dør på det bagefter, så er det stadig det værd, altså. Man skal altid gå efter for sentryen ud. Har jeg fået ham nu, eller også? Jeg tror det ikke. Måske. Han er ikke hernede længere, i hvert fald. Du kan ikke høre den, den klassiske... ...lyd. Okay. To mand deroppe, op ved klipperne. Ah, det er, ja, der er mange. Han er lav om det. Jeg er nede. Jeg
sindssygt. Fuck, der kommer midt. Og flam, flame, og lad det. Ja, jeg brænder dem jo ikke. Åh. Ça fait mal. Médecin, les munitions. Attrape. Det går lige folk første svar, når de ikke klarer den, når de ikke kan mærke, at de ikke klarer den med våben, så er det granat. Ja, det er ikke særlig slemt længere i forhold til, hvad det har været. Den sidste patch gjorde meget, må jeg sige. For eksempel det, at en AT-granat ikke er et 100, altså et direkte kill, når du på nogen. Det har gjort meget stor forskel. Sentry. What? Jeg løb sgu da ind imod ham. Okay. Der er stadigvæk sentry B. Ja, jeg har det. Jeg er lidt langt væk fra dig. Kom nu, hvad sker der, for det ikke virker? Jeg sidder ned af ham der med Raider Club. Kæft, du var længe i combat der. Ja, jeg var bare under konstant beskydning. Beskydning, ikke beskydning. Kommer han der og healer mig? Ja. Yeah. Fuck. Jeg blev spawnet, eller jeg blev revivet, så kigger jeg hen, så får jeg sådan en granat i knolden. Jeg betaler også prisen for at være medic der. Jeg tror også ammunition. Des munitions pour toi. Tiens, des munitions. La démunition. Merci. Og jeg sidder der presset ret meget lige nu. Smuk. Kæng ham. Jeg traded med Hik. Hvad pyttede I? Liv. A-blød, vi skal tilbage til A. Har det. Og B, de får lige ben lige nu. Fik du ham? Jeg får A lige nu. Vandt vi? Ja, vi vandt. Det var tæt lige der til sidst. Our valiant hearts reflect the values of our great nation. Our great nation! France. Hulebeek Francais. The defense of Fort Vaux was marked by the heroism and endurance of the French soldiers stationed there. This small garrison repulsed constant assaults of gas and fire and bullets before physical conditions forced them to surrender. If the Germans had been able to hold the fort, perhaps their assault on Verdun itself would have been successful and the Western Front permanently breached. However, strategically, there was little justification for the atrocious losses on either side. Det var sgu da ikke helt dårligt. 27 ud af 30, hold da kæft.
Det plejer altid at ligge ned omkring 10 eller sådan noget. Ja, men det giver ingen mening. Kan du ikke huske de gange, vi har brudt skalaen, hvor der er sådan 1000 ud af 30 eller sådan noget? Jo. Fin ballplan. Hvad var vores squats code? 2,33. Altså, hvis jeg vil være med, han trak den meget ned. Han havde 16-21. Nuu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 u